Yes, det her det er en prøvevideo for at demonstrere kvaliteten på videokameraet, på digitalkameraet. Og stjernerne i filmen, det er de her tre marsvin. Og lige nu ryster kameraet lidt, fordi jeg skal holde det stille med en hånd, imens jeg giver ham her et stykke agurk. Værsgo. Sådan. Og hende her et stykke agurk. Værsgo. Og afslutningsvis hende her også. Værsgo. Yes, og det vi er mest interesserede i, det er selvfølgelig om kvalitet og lyd er god nok. Og lige nu er det et håndholdt kamera. Så.